Ligesom jeg i går sad og reagerede på de top 100 FIFA 22 ratings, så tænker jeg, at jeg vil prøve at lave en video i dag, hvor jeg tog et kig på Chelsea's ratings i FIFA 22. Og mest af alt har jeg tænkt mig at gøre det, fordi det er sjovt. Jeg er Chelsea-fan, jeg går op i det, jeg har meget at sige til det. Jeg har nok nogle holdninger til det, lad os sige det sådan i hvert fald. Og to, fordi jeg har ikke set alle Chelsea's ratings endnu. Jeg har set meget få, og de meget få, jeg har set, der er legit bare sådan, hvordan er det muligt? Hvordan er den der rating muligt? Så ja, det er derfor, jeg tænker, at vi prøver at lave den her video i dag, så vi kan se, om jeg kan finde noget kontroversielt og prøve at ligesom se, om det kan bringe lidt pis i kå, og jeg bare kan sidde og blive pissed og alt muligt. Det kan jeg nok ikke, men ja, spændende bliver det i dag i hvert fald, så om ikke andet, lad os bare hoppe direkte ud i det. Vi starter ud med den allerførste her. Det er egentlig bare, gået ind på Footbin og søgt på alle Chelsea-spillere, og så har jeg egentlig bare åbnet alle dem op, der var. Jeg ved ikke, om der er andre Chelsea-kort, der kommer. Som I ikke lige har released. Jeg kunne ikke se hvorfor at de ikke skulle være der i hvert fald. Men hvis der er en eller anden der mangler, så ved I hvorfor. Jeg har egentlig bare taget dem som Footbin havde listet. Så ja, vi har først og fremmest Chalobah. Ikke så meget at sige til ham. Han er jo først sådan lige, altså han er det den ene kamp mod Crystal Palace, og så selvfølgelig Supercupen også, hvor han ligesom slår igennem. Men ja, altså vi har heller ikke set mere fra ham end det. Så ja, det ser ud til at være et fornuftigt kort. Men han kunne måske være en, der kunne få en upgrade til vinter, hvis han selvfølgelig fortsætter med at få noget spilletid først og fremmest, og så selvfølgelig også gør det fint. Så ja, den næste spiller der var, det var faktisk Malang Sarr. Ham har jeg så ikke tænkt mig at reagere på, fordi så vidt jeg troede faktisk, han blev lånt ud. Jeg er faktisk stadigvæk i tvivl. Men det, lad os bare lige være hurtigt blive enige om, at jeg har ikke en skid at sige til ham, for jeg har aldrig set ham spille. Så derfor tænker jeg, det var lidt ligegyldigt. Så vi har bestemt for videre til Loftus Cheek, som er den næste. Som, altså den her mand har nok det mest ubrugelige kort, jeg nogensinde har set. Altså kortet er jo i forvejen ikke særlig godt. Altså du har en 75 rated non-rare guld. Okay, han har lige sådan, så han har sådan lidt 70 plus i tre forskellige stats og så videre. Og sådan og lidt højt op i 60, så har han 59 defending. Og værst af alt, manden er 75 rated, eller undskyld, manden er højere midt, var det jeg mente. Manden er højere midt. Der er aldrig nogensinde nogen, der kommer til at bruge det kort her. Aldrig. Og det er så trist, men på den anden side, Loftus Cheek er også bare en spiller, der i mange år nu har været sådan lidt, for alle Chelsea-fans har været sådan lidt, wow, han kunne blive til et eller andet stort. Så fik han sådan lidt til gennembrud under Sarri, han blev skadet, og nu er han 25 år op. Han ligner bare ikke endda til at få spilletid under Tuchel. Jeg kan ikke se, hvorfor han skulle få spilletid under Tuchel, så ja, det er virkelig trist. Trist udvikling af Loftus Cheeks karriere, men sådan er det desværre. Så det er svært at sige noget til den her rating i hvert fald. Det næste, vi har, det er Hudson Odoi, som er faktisk blevet guldspiller. 77 rated. Ja. Altså, jeg synes, det er et fornuftigt kort. Jeg har faktisk også godt, at hans defending ikke er højere nu, og vi har set ham sådan være okay på den der højere wingback, men alligevel, altså kortet ser jo fint ud. Altså, jeg synes egentlig, at han er også lidt ligesom den der Loftus Cheek. Forskeren er så, at Callum Hudson-Odoi er trods alt kun 20 år gammel, så han har lang tid nu. Men han er også lidt ligesom Loftus Cheek. Man har bare gået og ventet på, specielt med Chelsea-fan, at han ville slå igennem. Og det er sådan aldrig rigtig sket, fordi jeg føler, han får chancerne, men han viser det aldrig rigtigt, når han får den mulighed, desværre. Selvom jeg godt kan lide Hudson-Odoi. Så han er sådan, jeg føler, at Saka er alt, som jeg nogensinde havde håbet, Hudson Odoi ville blive. Men Saka er så sjovt nok bare faktisk en spiller, der har slået igennem. Så ja, det er lidt trist, men han har selvfølgelig tid nu, 20 år. Det er jo, manden er yngre end mig. Og her sidder jeg og sidder og kritiserer hans FIFA-kort. Meanwhile, så er han professionel fodboldspiller. Så måske skal jeg bare holde en kæft. Men ja, jeg håber da at se ham komme i gang i hvert fald. Men med 77 rating, synes jeg er spændende faktisk. Fint at se, han har fået en upgrade trods alt. Så er vi Ross Barkley. Og igen, altså, jeg har også bare en spiller her, der sådan lidt, ja, kommer jeg nogensinde til at bruge det her kort, 78 rated? Jeg ved ikke engang, sådan ærligt, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige til Ross Barkley. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sidde her og sige til Ross Barkley, så ja, 78 rated. Nice, lad os bare hoppe videre. Til Marcos Alonso, hvad er det her EA? 58 pace. Jeg ved godt, at Alonso, han bliver kaldt Alonso af en årsag. Han er ikke den hurtigste, men 58 pace, det er kriminelt. I'm sorry, det er kriminelt. Han burde være 70 mindst. 70 mindst. Jeg vil ikke give dem sådan 70-ish. Forstår du slet ikke. Men udover det er det jo et godt all-round kort. Han er jo sådan en. Altså, der bare er en god all-round spiller. Altså, manden har næsten så høj shooting, som han har defending. Og han er en venstre bak.
Og det er bare den mest, altså det er den mest præcise stat, jeg nogensinde har set, fordi manden er bare en bedre angriber, end han er forsvarsspiller nogle gange, så er det lidt sjovt, men jeg synes, den her rating giver ikke nogen mening. Og jeg faktisk også går, at han er så lavet rated, for jeg synes stadig, han viser for os, hver gang han spiller, at han har niveauet. Meget overraskende kort det her faktisk. Det er nok sådan den første, jeg virkelig sådan et, what the fuck EA? Den næste spiller, vi har, det er, det er Kepa. Au, manden, var han ikke sådan 84 rated i sådan FIFA 20, og så blev han sådan 82 rated i FIFA 21, eller sådan noget i den stil. Nu er han 79 rated, og ja, det er måske meget, meget en fair rating, egentlig. Ej, hvor er det irriterende, jeg er så snottet. I'm sorry, det er virkelig sådan, jeg prøver virkelig at undgå det, men jeg kan bare mærke det hele tiden, sådan det sidder lige her. Det er jeg virkelig, virkelig ked af. Det er virkelig, virkelig irriterende. Men oh well, vi fortsætter. Jeg kan ikke bare lade være med at lave video, bare fordi jeg snottede det, sådan en dårlig undskyldning, men ej, hvor det irriterende det her. Man kan selvfølgelig sige, at der ikke er så meget at sige til Kepas rating. Han spiller ikke. Han er blevet erstattet Edouard Mendy, som tydeligvis er en bedre keeper. Han havde lige sit moment i Supercup-finalen, hvilket selvfølgelig det var jeg fandme glad for at se. Det var rart at se, men udover det, ja, altså, det er vist fuldt fortjent, han er kommet herned på den her 79 rating, og det kunne sagtens have været lavere. Det kunne sagtens have været lavere. Så ja, næste spiller. Det der, det er simpelthen bare den største joke, jeg nogensinde har set. Andreas Christensen er kun 80 rated. How the fuck, EA, er det muligt, at manden kommer ind i sidste sæson, og da Tuchel kommer ind, og han er bare en sten? Det er måske, det ved jeg ikke, om det lyder så godt at sige. Han er en mur nede i forsvar. Han er en mur, AJ, fuldstændig nede i det forsvar. Altså, han spillede, han har næsten ikke sat en fod forkert for os, siden Tuchel er kommet ind. Han kommer også ind i Champions League-finalen, gør det godt, så kommer vi til EM, og manden også bare har et fantastisk EM oven i købet. Så hvordan er den her mand kun er 80 rated, og endda har så lav i pace også, og hans defending synes jeg går højere og så videre, så det, ja, jeg sidder virkelig her på det her kort og tænker, hvordan er EA nogensinde kommet til den her konklusion, at AC kun er 80 rated. Det er ikke fordi, jeg skal have ham helt op på sådan de højere ratings, men jeg havde måske givet sådan, i hvert fald 82 synes jeg havde været fint. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt at tænke på, at han kun er 80 rated, så ja, det jeg ved ikke, hvad kommentarerne siger heller. Robbed er bare den øverste, this is pure scam, ja, præcis. 36 clean sheets i de sidste 44 kampe for Chelsea. Altså, også bare hjælp ved VM-kvalen. Ikke lukket mål ind endnu. Top 3 centerbacks ved EM, det ved jeg ikke. Men han er i hvert fald højt op, 100%. Ja. Jeg ved ikke, hvordan. Altså, der er også en, jeg skriver. Ja, præcis. Ja. Absolut ingen idé, hvordan EM så kommer til at rate. Det er simpelthen kriminelt, det der. Altså fuldstændig kriminelt. Den næste spiller, vi har, det er Reece James. Fortjent at se ham få en upgrade. Stadig overskåret. Han ikke er hurtigere, men han er også sådan lidt... Ja, præcis. Og du kigger også bare her og igen. Oh my god, der er jeg skrevet. Robbed. Manden havde vildt lidt indbrud, da der var Champions League her den anden dag. Oh my god, der... Okay, lad os bare hoppe let og elegant uden om den der kommentar. Men altså, jeg forstår slet ikke noget, at hans stats er så lavt generelt. Jeg synes, det er en fortjent upgrade. Kunne godt have været lidt højere, men dejligt at se, hvordan han får den anerkendelse. Reece James, fantastisk spiller. Og så har vi Saul. Fantastisk debut, eller noget. Ja, Kortus er faktisk taget ud af diesen. Prøv lige at dyrke, at manden har næsten... Altså, han er tæt på 80 i alle stats på nær pace. Jeg ved godt, det er sådan, jeg har meget, hvad er det, man kalder det på dansk, sådan clutching at straws her. Jeg ved godt sådan, at det er sådan, han har næsten 80 plus i alle stats. Okay, ja, fint, det er godt, men der har han ikke. Men altså 79, 78, 79, 78, 78. Højt, all-rounded kort, og så 71 pace, som også er sådan, okay. Du kan faktisk godt forestille mig, at man vil blive sådan en decent spiller. Specielt hvis han lige får en inform eller sådan noget der, det vil være et ondt kort. Så Ulf faktisk et decent kort. Glemmer sig at se selvfølgelig, om han rent faktisk kan blive en god spiller for os også, for det viser han i hvert fald ikke lige i første kamp. Næste vi har, det er Ben Chilwell. Igen er jeg også bare sådan lidt uforstående for statsene. Det er meget, altså, jeg synes stor fish rating er meget fortjent, han var god for os sidste sæson, men altså, det er så lave stats. Igen, hvad siger kommentarerne? Præcis. Hvordan kan han ikke have en stat over 88? Det forstår jeg ikke. Straight up, jeg forstår det ikke. Fuldstændig, igen, robbed. Fuldstændig robbed. Altså, jeg forstår ingenting, og det har ikke noget at gøre med, at jeg farver eller noget som helst. Jeg kan sagtens være ved til at sidde og indrømme, at nogle spillere måske ikke fortjener højere, eller måske den der burde fortjene lavere. Men Chilwell! Så lav rent. Ja, jeg forstår ikke. Anyways, Christian Pulisic er næste spiller. Det er det et spændende kort. God pace, god dribling. Har okay shooting også. Jeg regner med, at han har 4 stjerner skills. Det kan man så ikke se her, men...
Jeg vil blive overrasket, hvis han ikke havde 4 stjerneskærelser i hvert fald. Så ja, synes jeg, det er et virkelig fornuftigt kort. Jeg er faktisk stadig også godt, det er så højt, fordi det var ikke fordi, han havde den bedste sæson for os sidste sæson. Han er da ikke kommet godt så godt i gang den her sæson. Han er lidt en spiller, der bliver sådan, han er sådan lidt, han er ikke ude i kulden hos Tuchel, men han er i hvert fald ikke første valg. Det vil jeg sådan at sige. Så ja, men altså, det er også derfor, jeg måske lidt overskåret, han er trods alt så høj rated stadig. Jeg klager ikke. Jeg synes, det er et virkelig, virkelig fornuftigt kort. Jeg glæder mig faktisk til at prøve at bruge det. Kunne godt lide, at det kunne være et ondt kort at bruge, sådan specielt i starten selvfølgelig. Azpilicueta, jeg har absolut ingen idé om, hvordan han kun er 83 rated. Og nu kan jeg også se, altså, downgrade. Manden får en downgrade. Så, altså, jeg ved ikke, om I har set at spille sidste sæson. Fordi Aspi var fucking vigtig for os. Han var vanvittigt god. Og så får han 83 rating. Det er igen kriminelt. Simpelthen, ja, det er kritisk. Det er kritisk. Mason Mount fortjente upgrade til ham, 83 rated, selvom han faktisk ikke har været så god den her sæson indtil videre. Nok var en af vores dårligste spillere i hvert fald, men ja, alt i alt, så synes jeg altid, det er dejligt at se. Specielt en spiller som Mount, som jeg er stor fan af, der jeg har på trøjen her også. Jeg synes, det fortjener sig at få den her upgrade her. Kortet ser jo fornuftigt ud med dribling og passing osv. Stadig overskåret, han ikke har højere pace, men altså, det er jo ikke, fordi han er verdens hurtigste spiller, så ja. Men i hvert fald nice at se det her kort her. Forhåbentlig, jamen så er det jo bare starten, kan man sige. Det næste vi har, det her. Jeg ved godt, at bare fordi man har en god sæson, så skal man ikke bare have en 90-rated kort eller sådan noget der. Men jeg har absolut ingen anelse om, hvordan Edward Mané kun er 83. Jeg har absolut ingen idé. Manden var en af de vigtigste spillere, hvis ikke den vigtigste spiller faktisk i sidste sæson, til at vinde Champions League og slutte i top 4. Selv denne sæson er han kommet godt i gang. Han er en af de absolut bedste keeper i ligaen. Igen, jeg ved godt, bare fordi han har en god sæson, skulle han ikke op og have sin fucking 87 rating. Det siger jeg ikke overhovedet. Men jeg synes 83, det er også alt for lavt i forhold til, hvor god han faktisk har været. Men jeg ved også godt, det er selvfølgelig klart, at EA kan ikke bare lige sådan slynge høje ratings ud. Fordi så skulle de jo, altså, så ville alle spillere have syge ratings hele tiden. Fordi hvis du bare skulle bedømme dem på hver sæson, så vil den ene sæson, vil den anden spiller bare få en kæmpe upgrade, og den anden vil bare få en mega downgrade og sådan noget der. Så jeg ved godt, det er derfor, det er fair nok. Men jeg havde måske sagt 85, ja. Og igen, selv der, synes jeg er lavt sat. Men så er det også fordi, jeg erkender, at jeg ved, at altså, man skal jo ikke bare give dem den højeste rating muligt, bare fordi de lige har en god sæson. Men jeg synes, når jeg kigger på det her, forstår absolut ingenting af det her. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt, men selvfølgelig fortjener han for en upgrade. Kunne sagtens blive til en vinter-upgrade, hvis det er en ting selvfølgelig, så nu må vi se, hvad der sker. Kovacic, overraskende lave stats, 88 dribling er dog fuldt fortjent, men jeg forstår ikke, han kun har 70 pace. Igen er det bare pacen, jeg er overrasket over, hvordan er I ikke kommet til den konklusion, efter de har set om spillet. Men det er trods alt potentiale til at blive et godt kort, fordi statsen er alligevel også sådan okay høj nok. Lige en inform her, det kunne han jo sådan set have, well, det skulle han nok have fået mod Aston Villa. Men ja, der er det så ikke det nye FIFA, så det kan vi ikke bruge det så meget. Men stadigvæk, fornuftigt kort Kovacic her. Det næste vi har, Antonio Rüdiger. Jeg elsker det her Twitter-post for Rüdiger med kun 75 pace. Jeg synes, det er fuldt fortjent. Han har et højere rated kort. Han var virkelig god for os sidste sæson. Kunne måske faktisk godt, efter min mening, have været måske lige en enkelt rating eller to højere. Men den der pace der. Han er så meget hurtigere end 75 pace. Altså, og 99 aggression, det skal han i hvert fald også have. Altså, manden er jo bare shithouse number one inde på den bane. Altså, men jeg forstår ikke, hvordan han kun har 75 pace. Han er lyn. Du kan se det på ham, når han spiller. Altså, den måde, han løber på, det er bare det vildeste sprint, han altid tager. Absolut ingen forståelse for, hvorfor de kun har givet ham 75, men udover det, synes jeg, ja. Altså, kortet er jo fortjener sig selv, høj rated og så videre. Hakim Ziyech, en spiller, der ikke var så vanvittig for os sidste sæson, trods alt, selvom han scorede nogle ret vigtige mål for os, faktisk. Men ja, her har vi så et højere kantkort med 78 pace. Med andre ord, det kommer aldrig nogensinde til at blive brugt. Jeg kan ikke huske, hvad han var af rating sidste sæson, og det sådan irriterer mig lidt. Men jeg vil så sige, at altså, jeg går ud fra den downgrade. Jeg ved ikke, hvad han var, om det var 85 sidste sæson. Det tror jeg, det har været. Jeg synes, det fortjener. Altså, når du kigger over og ser på sæsonen, ja, måske er han en af de spillere, der godt kunne have fået en downgrade, og som selvfølgelig så også har fået det. Så har vi Kai Havertz. Jeg forstår igen ikke,
Hvordan ham her kun er 84 rated? Er vi ikke enige om, han var 85 rated sidste sæson? Ja, præcis. Hvordan blev han downgraded? Jeg ved jo, at det ikke var, fordi det var en vanvittig debutsæson, men han kom godt efter det senere på sæsonen, ved sejrsmål i Champions League osv. Og indtil videre ligner også en af de absolut vigtigste spillere for os generelt. Men 84 rating, synes jeg, er kriminelt. Igen, kriminelt. Men der er ikke så meget at gøre. Jeg ved godt, at han ikke havde den bedste sæson. Jeg synes alligevel, det er overraskende at se, han trods alt blev downgraded. Det, ja, det er lidt overrasket over. Men sådan er det selvfølgelig. Anyways, det næste spiller, Timo Werner. Ja, igen, så sidder jeg her og tænker, hvad fanden var det, hans rating var sidste sæson? Men overhated in real life. Fuldstændig enig. Skal der ikke, jeg følte, jeg ville ønske, der var en, der sådan lige skrev. Okay, han har fået en downgrade. Godt så. Bare lige være sikker. Jeg kan godt forstå, hvorfor. Jeg ved godt, at jeg har altid været den første til at beskytte Timo Werner. Sådan lidt, men han er vigtig for os, fordi han tager nogle gode løb, og han finder straffespark og laver assist og så videre. Og det står jeg stadigvæk ved. Jeg står stadigvæk ved, at manden får alt for meget hate, selvom han faktisk har været en vigtig spiller for os, og var en af de vores vigtige spillere sidste sæson. Men jeg kan godt forstå downgraden, fordi manden er trods alt angriber. Og han scorede bare ikke nok mål sidste sæson, og han har jo nok fået en shooting downgrade også. Og det trækker selvfølgelig ned, det er klart, det trækker ekstra meget ned, at han har lavere shooting som angriber. Så skal hans overall heller ikke være højere. Så jeg synes sådan set, jeg synes det giver sig selv. Jeg kan godt forstå pointen med at give ham den her downgrade her. Ja, det er egentlig ikke noget, jeg sådan er... det er ikke noget, der går mig sådan helt meget på, for jeg kan godt forstå hvorfor i hvert fald. Men stadigvæk kortet... ser til gengæld rigtig, rigtig godt ud. Stadigvæk god pace, god dribling, god shooting. Selv physicality og passing er højt nok. Så jeg synes faktisk overordnet set, stadigvæk, det her er et virkelig, virkelig godt kort. Og håber selvfølgelig, at han, ja, den der sæson er her, hvor han kan slå igennem. Nu får vi at se. Vi har meget få spillere tilbage. Jeg tror, vi har tre tilbage. Den ene, det er Luis... jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle sige hans fulde navn, fordi det står heroppe. Luis Frelo Filucci. Ja, jeg tror bare, jeg kalder ham Jorginho. Men... Man har fået endgame stats på ham faktisk, okay. Ikke dumt. Jeg kommenterede allerede på hans kort, da jeg lavede videoen i går med top 100 rating, så det er ikke fordi, jeg vil sidde og bruge så lang tid på det her. Men alt i alt, så kan jeg godt se, hvorfor han trods alt ikke har fået en så høj rating igen, som nogen måske specielt tilsvendt ville mene, han burde have fået. Jeg synes godt, han kunne have fået en 86, men så skulle det heller ikke være højere end det. Så ja, hvis I vil høre mine andre tanker på det kort, så gå ind og se videoen i går i hvert fald. Det næste vi har, Thiago Silva, 85 rated her. Jeg forstår stadigvæk ikke, at bare fordi man er gammel, så skal man have lav pace. Jeg ved godt, at han ikke er lynhurtig, men 53 pace, det er, synes jeg trods alt også bare for lavt. Men sådan er det. Igen også et kort, jeg så i går, kommenteret på, reageret på. Der er ikke så meget at sige til ham faktisk. Så har vi Romelu Lukaku. Endnu et kort, jeg også kommenteret og reageret på. Jeg ved godt, at jeg selvfølgelig nok stadigvæk snakker om i videoen her. Det vil være lidt nederen bare så ikke at sige noget. Vi kan se hans endgame stats her. Fuldstændig. 85 strength. Oh, det er så crazy. Det er så crazy, men altså prøv at høre, manden er jo bare fucking based in real life. Han har startet så godt ud for os, og jeg synes, den her rating er fuldt fortjent. Jeg synes, 85 rating er perfekt. Romelu Lukaku, fuldt fortjent, godt kort, all around, men igen, største problem er nok, bliver han overhovedet brugt, fordi manden har 52 balance og 60 agility. Det er lidt trist, men jeg er så glad for at se, at han har fået den her rating her. Det er fuldt fortjent. Big Rom. Big up, my guy. Forhåbentlig får vi at se en masse special cards i løbet af året. Vi har allerede fået once to watch, kan man sige. Men jeg håber også at se nogle informs in team of season. Who knows? Lad os se, hvad der sker. Og så har vi den sidste spiller, som selvfølgelig er N'Golo Kanté. Og det, jeg hader lidt, det er, at vi nåede sådan en full circle med N'Golo Kanté. Vi er gået fra, at alle elskede ham, til at alle elskede ham så meget, at det lige pludselig blev hipster. Ikke at kunne lide N'Golo Kanté. Folk troede sådan, alle synes bare, Kanté er en god spiller, fordi han smiler. Og alle kan bare lide Kanté, og jeg kan faktisk ikke lide ham. Er jeg ikke bare speciel? Den der type der, hvis du er sådan en type, ærligt, det er det værste. Jeg havde dem der sådan, der tror de er seje, bare fordi de har en anden holdning, end sådan alle andre mennesker. Bare sådan, nej, men jeg synes faktisk, at Kanté er en dårlig spiller. Så se mig, jeg er meget så speciel, kontroversiel holdninger, sådan noget der. Fuck off. Så vi legit nåede bare sådan, at alle synes, han var nice, til at nu var der lige pludselig en kæmpe flok af folk, der var sådan, men han er alt for overhyped og sådan noget der. Så vi nærmest gået full circle. Så ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg lige kom ud på den der tangent der, men okay, jeg vil bare lige hurtigt nævne det. Fordi det er sådan, den følelse, jeg sidder med, når jeg kigger på Kantés kort, at mange er sådan, og 90 rated er også meget højt, og folk grader ham bare, fordi han smiler, og han er sød, og sådan noget der, men det er sådan, nej, spørger manden var vanvittig sidste sæson, da Tuchel kom ind,
han havde sine problemer med skader, og specielt under Lampard og så videre, men siden Jule kom ind, er han ikke set sig tilbage. Alle de kampe, han har spillet for os, har han været vigtig. Han har været god. Man of the match i Champions League, semifinaler og finale. Altså, manden er crazy. Jeg synes, 90 rated. Jeg synes, det er fortjent. Jeg kan godt se, at nogen måske er sådan lidt, okay, han har også fået den her overhype. Og selvfølgelig er det ikke, fordi jeg mener, han skal vinde Ballon d'Or. Så jeg kan godt se, hvor folk kommer fra med det. Men, altså det er Kanté, han er god. Altså lad være med at sidde og hate på ham, bare fordi der er nogen, der overhyper ham. Det er sgu ikke hans skyld. Så ja, det er lidt min holdning til det i hvert fald. Men jeg synes faktisk, at 90 rating er fortjent. For sådan noget, for 89 synes jeg også, det har været okay. 88 havde været for lavt. Så ja, det var egentlig alle Chelsea ratings, jeg har været igennem. Altså nu har jeg gjort, en god kan til den sidste. Så ja, det var så det for den her video her. Vi gik igennem alle Chelsea ratings igen. Jeg virkelig, det irriterer mig så meget, jeg har den her snotnæse og hoste og sådan noget der. Så jeg føler sådan ikke rigtig, jeg kan være sådan på min... Jeg føler ikke, jeg kan være sådan on the top, når jeg sidder og kigger på de her kort her. Det er virkelig, virkelig irriterende, men forhåbentlig går det snart over. Det går den rigtige vej. Det er allerede blevet meget bedre i dag, for eksempel, end det var i går og i forgårs. Men ja, det er bare træls, så det beklager jeg virkelig. Der er ikke så meget at gøre ved det. Som sagt, det er jo ikke fordi, jeg bare kan lade være med at lave videoer heller. Altså, jeg er jo nødt til at komme op og stadig få det gjort. Fordi det er trods alt bare en forkølelse. Så ja, over det er der så ikke så meget andet at sige. End selvfølgelig som altid, tusind tak fordi I er med alle sammen. Lad mig høre, hvad I synes om ratingsene selv nede i kommentarfeltet. Er I enige? Er I uenige? Er der noget, hvor I synes, jeg er helt ved siden af? Er der noget, hvor I er enige med mig? Og så videre. Lad mig endelig høre det. Og ja, andet er der faktisk ikke at sige, selvfølgelig som altid. Som sagt, endnu en gang, tusind tak fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.